Hjemmeholdet har sat sig på kampen fra start. Mike Jensen, der bliver sat her, og laver også et frispark, og det er på et og sin AK, som vi kender ham. Det bliver Armin Akas, og den går hele vejen i mål! Fremragende spark ind, fuldstændig uden chancer fra Armin Akas. Eller undskyld for meter ind i mål. Start på anden halvlejen, de fik på første. Og det er selvfølgelig hurtigt. Går galt her, Konaté, alene igennem Konaté, med afskyldninger til mål! Montiel åbning over mod Armin Akas. Armin Akas går udenom, og han scorer! Udenom målmanden. I ser altså, han er totalt kommer her. Og der bliver det til 2-1. Ja. Masser af plads. Det er simpelthen for dumt af HB Køge, det her. Den er taget, så må de bare frem på ham. Model igen. Det er også stærkt bold i luften. Lad os se, om de kan afvise. Det er god bold, det kan de ikke! Armin Akas kan vinde. Øj, hvor har han været god, Armin Akas. Han sender Konaté i dybden, han skal spille den første gang. Konaté holder den i spil tilbage. Armin Akas! Konaté langt tog tilbage på Armin Akas. Bagebanen har en Armin Akas. Han skal ind og finde en afslutning. Det vil han også. Armin Akas forsøger sig. Men det er egentlig rigtig fint tanke fra Rune Fransen. Så kan han nemt gå ind og skabe sig det rum. Jeppe Pedersen åbner på Armin Akas. Armin Akas! Havde den været inden for rammen, så har der været kasse. Vi kan se der, hvordan det lige... Den kører til Hyltoft. Ud til Armin Akas, der prøver at løfte og fuck! Her generer han sig for Vendsyssel andet tilbud. I opgøret her indtil videre. Ja, det er godt nok ikke for sikkert lavet af ham. Armin Akas, kan afslutte! Start med det hele, det er simpelthen for dumt at satse på noget dernede. For to mand. Tilbage til Armin Akas! Og de... Panagiotis. Armin Akas. Der er... Tilbage på Armin Akas. Armin Akas afslutter! Lukas Jensen, han kan løbe den der imod, og så er han altså prisgivet derinde. Det er det hold i nedrykningsspillet, som har indkasseret næstflest mål. Hjørnesparket. Igen foran, og kun er til på ribben, og der i anden omgang, der kommer sko. Og så kan den god gamle Mads Greve, så lidt som ingenting, gør det til 1-0. Se der, helt alene står han. Og så falder den ned. Men hurtigt, den er tilbage hos ham. Armin Akas, masser af plads. Armin Akas tilbage på Schwarz! Van der Hayden kommer godt ind. Armin Akas skal være hurtig i tanke og handling. Herinde foran! Og det er godt. Armin Akas, han ser, han er derinde. Masser af plads imellem hår. Der er han altså rigtig fin. Vipningen kun er til! Kæmpe! Han er med til at sætte den op. Det kan vi sige om ham, men altså så her. God vipning. Op på kun... Armin Akas indlæg. Den er god ind imod Volkemuth! Stor, massiv den chance til Mikkel Volkemuth, og den skal han selvfølgelig score på. Den kommer lidt langt for hjørnespark. Armin Akas slår den godt ind. Den kommer fint ind, der bliver hættet på overlæggeren. Første store chance i kampen. Lad os lige se, hvad pokker der sker. Det er Abdul Yoda. Armin Akas stikker Konaté afsted. Den er god, den her. Vendsyssel Konaté igen. Afsenderen. Her tager Armin Akas med. Han vil rigtig gerne over til venstrefoden, det ved vi. Finder Pedersen. Det er fint, Pedersen! Som altså har fået lov til at ligge inde offensivt på den centrale midt i dag. Master, det gør Jeppe ikke. Stille og roligt styrer han det hele. Så Lukas. Glad af Lasse Steffensen, der bruger samtlige muskler i sin krop til at vinde den her duel. Dyb bold op imod Konaté, og der bliver det 1. Får vi lige situationen igen fra før. Han skal kun nok være glad for det der, Frederik Ibsen. Armin Akas. Med frisparksindlægget, den kommer godt derind. Kappenberger kommer skidt ud og ind. Ikke ret godt måde, man spiller. Kappenberger, der totalt kommer på mellemhånd. En duel. Så får han endnu mere plads. Dejligt lavet Armin Akas. 1-2 aflevering med. Småspillet smart ind til Konaté. Konaté. Alt indskifter Armin Akas på Barfire Bisosa. Bisosa stormer mod feltet. Barfire Bisosa med en skidt. Så kan det altså gå stærkt den anden vej her. Armin Akas, der er lige at tage tempoet lidt ud, og så er det Konaté, kan komme på Konaté. Drachmann og Sigurdsson går fejl af hinanden. Det betyder, at der kan omstilles. Armin Akas kigger mod Konaté. Han har farten. Hyltoft, Armin Akas,
løfter den til Lukas Jensen, og der er offside. Aminakas samarbejder med Kunate. Aminakas igen. Indlæg ind på Kasper. 21. De ser ud til at få en god en og slutte det hele på her. Kunate, skal han score? Husen aldrig for 11 år. Aminakas, han vil rigtig gerne sætte Kunate afsted. Det får han gjort. Kunate. En rimelig bred trup. Aminakas op mod Svart. God chance til Svart. Plads til Aminakas. God bolds i bagrummet op imod Kunate, der også piller den rigtigt. Aminakas kommer på højre siden. Og så han skal ikke selv skyde det her ud fra, det er også... Det er jo en god chance til Lukas, men... Rent offensivt for Frem Amager, samtidig med... Ja, de er så åbne, som de er her igen. Situation, Lukas Jensen, Lukas Jensen, det bliver... Volkemut. Jeg vil se en her igen, detalj ind fra Aminakas. Flæbet lagt af. Men de presser ej. De kan vækfinde det hele, og så er det Lukas Jensen med... Akas med venstrebenet. Og masser af klapsalver her på Nordic Arena. Oha, de er så også tæt. Sidste omgang kommer Audekotte til et stort frispark, men de får lov at fortsætte. Det er en rigtig god situation. 3 mod 3. Aminakas går direkte. Går han hele vejen selv. Aminakas er bjerg. I 15 minutter siden. Lad os se, det er Montiel, der sparker direkte på mål. Montiel, uha! Den får ikke nok. Så blev han simpelthen lagt ned derovre. Christoffer Boateng af Nicolai Ritter. Jeg tror, der ligger et gult kort og venter. Kommer lige netop af med den, Aminakas. Gode ting fra ham. Så lad os se, om det har nogen indflydelse. Jeg synes ikke, det har været decideret dårligt hold, men der har været svage punkter, det har jeg, og dem har noget. Aminakas rykker udenom Linikovski, der er godt fat i ham, han bliver ved. Aminakas. Og her, Fanta Hayden. Aminakas presset hårdt af Frederik Elk her. Godt lavet Aminakas, der også viser god teknik. Steffen. Og det er jo alt, hvad de kunne bede om. Der er lige overvågens. Aminakas, der er rigtig mange mennesker i et meget, meget lille op. En takling over en af slagsen, og Montiel. Her får vi lige igen gode ting fra svenskeren. Ikke har bolden, og med et firemandsforsvar, når man har bolden. Det kan godt være, at det bare bliver et femmandsforsvar. Så der løber på igen, og det er en rigtig god bold op til Lukas Jensen. Tre mand er sigt efter derinde, når det næste spil rykker for oprykningsspillet. Skal vi lige følge den her. Aminakas. Ja, ikke den bedste aflevering. Ui, det er lige for, det bliver. Ui, den er lige forlænget ellers. Og Mads Greve, der stiger op til den. Lige farven på meter. Og hvis de kan levere den her standard. Fejlaflevering. Så er der mulighed af Aminakas. Han er en teknisk god spiller, som vi ser her. Aminakas. Kigger efter Lasse Steffensen. Upti. Der er gået showbold i den fra Aminakas. Velkommen til Watford. Manden her var faktisk den yngste australier nogensinde til at skrive. Bet-ligaen var lige netop også med vendsyssel. Så de... God bold fra Bissosa. Også godt lavet af Aminakas. Aminakas bliver nedlagt. Og det er nogenlunde samme position, som han scorer fra i første halvleg. Og jeg tænker, at han meget gerne vil tage bolden til sig igen og forsøge sig. Tag over. Det er Kene, der ikke får styr på boldarbejde hos ham. Det har Jonsson virkelig gjort kunsten efter. Og nu lejet ind til årsskiftet. Aminakas finder forståeligt nok. Aminakas slipper afsted med bolden.
Det er fine ting, han laver. Lidt for lidt vil Brusink nok mene, at det er, at Igbonekvo, han lader Aminaka slippe. Fint lavet, Aminakas. Det kan blive meget værre nu for gæsterne. Ja, det er Aminakas. Sæt masser af fart på. Han bliver lige bremset. Han venter på opbakning her. Nostrand. Jeg er lige ved at komme i problem. 8 Vendsyssel-spillere sigte efter. Den bliver forlænget. Altså 1 minut plus det løse fra sæsonens 5. clean sheet.